Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi ud og udforske et slot på stranden her i Vietnam. Der er det. Det er forladt. Det bliver rigtig sjovt. Vi er på vej derhen lige nu. Ja. Prøv lige at se her. Ja, det var en eller anden rigmand, der havde tænkt sig at bygge sådan en eller anden ferieresort. Og det er helt bare forladt. I kan se, der har været 2 søer. Og der er slottet. Det er det, vi skal ind og udforske. Det bliver måske lidt svært at komme derind. Prøv at se. Der er det her. Prøv at se. Lige ud til stranden. Det er bare fedt. Kæmpe stort. Det er sådan formet som et slot på en eller anden sjov måde. Men jeg tror, det har været sådan, skulle være et hus. Let's go. Så det er sådan, at det ser ud indeni. Det er det kælderen. Helt forladt. Der er tårnene der. Vi tænker, vi skal ind her, eller jeg skal ind lige her. De der trapper dernede, og så kan jeg bare lige hoppe ind på dem, og så gå opad der. Ikke? Let's go. Nu skal vi til at herind. Min mor står lige og filmer her. Og ja. Og det ser vildt ud. Vent lige. Der ligger en helt flaske vand der. Jeg kan stå her. Wow. Prøv lige at se det her. Vi er herinde. Vi skal lige være det stille. Hvis nu er hjemløs eller sådan noget. Kom mor. Nu gør det fandme. Og pas på. Der er en kæmpe sø dernede. Det er sådan vand. De her trapper, de er altså virkelig tynde og lidt ustabile, tror jeg. Du skal lige gøre det samme som mig, mor. Du skal ikke til at falde igennem. Men wow, det er egentlig vildt. Det der, det er nogle Air Force, det kan jeg se. Et eller andet. Nogle sko. Her har vi pejsen, mor. Prøv at se. Man kan se pejsene. Det er kæmpestort, det her. Der er graffiti alle steder. Der er en lille terrasse her, eller sådan en lille... Hvor så kan man lige sidde og drikke en lille kop te, ikke? Jeg kigger ud til sit ferieparadis, eller sådan noget. Det her, det er hoveddøren, tænker vi. Prøv at se. Det har sikkert været dørene til hoveddøren, så har folk bare ødelagt det fuldstændig. Prøv at se det glas der. Prøv at se pejsen her. Der kan man også kravle af, sgu da. Der kan vi også nemt komme ud. Ja, det er nok nemmere at komme ud der. I starten der tænkte vi, at vi måske kunne hoppe ud herfra. Der er bare lidt langt ned. Men jeg tror stadig godt, man kunne det. Det er sådan vores emergency udgang, hvis der nu er en eller anden hjemløs eller sådan noget. Går du først? Ja, jeg skal lige prøve at tjekke her. Altså, de er lige så tynde som vores trapper derhjemme. Det er bare... Nøj. Det ser ud som om, at det måske blev bygget i sådan år 2000 eller sådan noget. Det ligner et eller andet. Jeg prøver lige at gå hele vejen op først, mor. Hvis du begynder at lave lyde, så hopper jeg. Og selvom jeg er herovre, så hopper jeg derover. Hvad nu? Du går bare bange nu, så tror jeg skrabet op. Der flyver fugle ind. Hallo? Hallo, hallo? Mig og min mor, vi er lidt bange lige nu, fordi vi hørte lige noget skrab deroppe fra. Jeg har lige tænkt mig at gå op og kigge omkring. Og så nu går vi op ad her. Det er meget noget. Der er sådan en murstensvæg, jeg tror lige. Der er mange forskellige rum heroppe. De har noget at dele det ind heroppe, så det er lidt nøjere at kigge omkring. Det er nøjere,
fordi der er en dør lige ind til venstre. Det kan sagtens være der. Der er fugle inde i den der. Jo. Der er et toilet her. Der er fugle derinde lige om i noget. Må jeg ikke kigge der? Der er ikke nogen. Så klarer vi det sgu. Og så her. Her er vi oppe i en af tårnene her. Get money, fuck system. Prøv se det her. Der lå også sådan en bænk derinde. Shit, mand. Her er stranden. Vi ser nedad her. Derude har vi Danang. Vi er i Højam lige nu. Så fuck Israel. Det er nyt. Se her. 6 no drugs. Hørte du hunden? Den lige måske ud. Jeg hørte lige en hund. Er en hund nede på stranden? Fuck, jeg tror lige, der var en politihund. Ja, vi kigger lige omkring. Ej, mor, vi hørte lige en hund. Jeg kan ikke se nogen. Mor? Det er vildt det her. Prøv at se, mor, der har der været et toilet eller sådan noget her. Prøv at se, der ligger bare sådan en bænk, en hjemmelavet bænk. Hvad er du? Du går bare ind, når du gør sådan noget der, mor. Og hvad er der derinde? Jeg kan lige prøve at lyse her. Jeg tror ikke, det skal være toilet. Jo. Det ligner lidt vores toilet. Skal vi bare besætte det her? Det kan vi da sagtens. Se, der er søen. Det er sådan en fyrpark, så har der været nogle bygninger der. De er fuldstændig forladte. Men ja, det er det egentlig bygningen. Der er også et loft, men der kan vi ikke komme op. Der er virkelig højt op. Der kan jo sagtens komme nogen her ind, mens vi er heroppe, og så sidder vi lidt fast deroppe. Så vi ikke? Ja, der var et rum mere herinde. Prøv at komme. Ja, der var fugle. Prøv at se den der. Der kan måske godt være hjemløs nu. Nej, der er ikke noget. Der har været skorstenen nok. Lad os komme ud herfra. Ja, før der kommer en eller anden psykopat og stikker os ned eller sådan noget. Prøv at se, det er lidt nøgen her. Der er virkelig langt ned her. Ja. Nu skal lige gå. Nu skal vi ikke. Ja, nu skal vi ikke falde her. Men det er, jeg har altid haft sådan en drøm med at udforske nogle forladte steder og sådan noget her. Fordi jeg synes, det er virkelig fedt. Bare sådan, det var blevet smidt her. Lidt spild af plads. Der har sikkert været nogle familier, der har boet her før, der er blevet smidt væk. Har vi været nede i kælderen og kigget omkring egentlig? Nej. Har vi ikke? Vi kom ind her. Nej, det har vi ikke så. Det er der kan være dæmoner derude. Men vi har lige kigget os omkring ind i vinduerne. Ja. Det kan godt være et badekar eller sådan noget. Der kan altid sove en hjemløs under topperne. Husk på det. Det gør der ikke. Okay. Det er det crazy. Der ligger en død krabbe dernede. Og nogle sko. Kan du se den døde krabbe derinde i hjørnet? Ja. Kan du se, der er virkelig højt op til de her vinduer her. Må lige stille dig hen til en af tårnene, så vi lige kan se den forskellen. Prøv at se, min mor hun er, husk nu på, at min mor hun er 2,5 meter høj, ikke? Hun spillede basket for i Fynsmesterskabet i 1990'erne. Se rødderne der, det har været gammelt. Der var rødder der.
skruet nedad. Det er vildt det her sted. Bare smidt her for at rådne. Hey, Chris har været her. Sygt noget. Let's go. Lad os komme ud herfra. Vi troede ærligt talt, eller jeg troede, der ville være en hjemløs herinde. Der er virkelig mange fattige mennesker her i Vietnam. Og når det bare står her, at man så nemt kan komme ind i, som vi har. Let's go. Lad os komme ud herfra. Vi har kigget på det her masse. Altså på den der, der stikker ud, eller? Ja, der er også en eller anden metalting inde i pejsen her. Der er ikke noget dernede. Det er mest edderkopper, jeg er bange for lige nu. Den der, den skal du krasse dig på. Nej. Jeg klarer mig. Så får jeg tetanus. Ja. Og se, det er pejsen hele vejen opad der. Jeg skal lige komme ud herfra, så der er plads til min mor. Og vi er ude igen. Så det var udforskning af slot her. Hej, nu er vi tilbage til hotelværelset, eller jeg er. Vi er i god behold og alt muligt. Jeg vil bare lige sige til sidst her, jeg er i gang med at redigere, at der kommer måske nogle flere vlogs eller sådan videoer hernede fra Vietnam, eller Asien i det hele taget, fordi vi skal nemlig også videre til Thailand. Det skal vi i morgen. Det er det sidste dag i Vietnam faktisk, så vi skulle lige have fået det der slot sådan udforsket nu, hvor vi kunne. Det er det hotelværelse. Det er bare hygge. Vi ses i den næste. Tilbage til videoen. Nu er vi tilbage nede på stranden her, og vi nu oplever engelsk. Og så, ja, vi, er hernede. Jeg har lige en eller anden, der prøver at sælge mig et eller andet. Jeg vil gerne lige sige tak for, at I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Vi er i god behold. Der var ikke noget, vi blev ikke taget, eller noget, vi kan ikke høre nogen sirener, så det er okay. Mine er oplevet engelsk. Hej hej.